Hej, mit navn er Kaja. Jeg går på PP, jeg går i Sport 1. Jeg vil fortælle jer lidt om vores digitale undervisning her i vores coronatider. Hvad det er, vi går og laver, når det er, vi ikke kan være på instituttet. Selvom vi ikke må være sammen på instituttet, så har vi stadigvæk undervisning. Den her undervisning, den foregår bare digitalt. Vi har lavet noget forskelligt hver dag. Vi har nogle gange laver vi kun noget teori, hvor vi så laver har et oplæg, så laver vi en opgave, så laver vi også noget gruppearbejde, så vi kommer ud i sådan nogle grupper via digitalt og laver noget gruppearbejde, ligesom hvis man har gjort det i klasselokalet. Vi har også været ude og lave noget funktionel movement og parkour, når man bare er alene. Vi har lavet noget mobilitet, så vi har lavet en opgave. Har man filmet den her mobilitetsopgave, og så vi så skulle sende den til vores undervisere. Vi har også lavet parkour, hvor vi har lavet en parkourbane, og har filmet den, og har øvet den, og har filmet den, og så har vi også sendt det til vores undervisere, så vi ligesom har dokumenteret, at vi har lavet noget, hvilket har været mega fedt og meget anderledes, så vi har faktisk lavet de ting, vi skulle ellers skulle været igennem, hvis vi har været i DGI-byen inde på instituttet. Nu har vi bare gjort det på en lidt anden måde, men også en ret sjov måde, en anden måde ligesom at prøve tingene af på, som man måske ikke ville have gjort ellers. I den her tredje uge, hvor vi er hjemme, der har vi indført, der har lærerne indført, at vi har noget fælles træning slut på dagen. Så vi har sluttet af i mandag sluttede vi af med en fælles træning. Vi lavede nogle AMRAPs, og vi lavede noget Every Minute on the Minute. Hvilket var mega fedt at slutte dagen af på at lave noget sammen, selvom vi ikke var sammen. Vi har også startet dagen ud med noget yoga, hvilket har været nyt for alle os sportsklasser. Vi har ikke yoga normalt, som også har været mega fedt at lave. Selvom det har været meget lærerigt at være her hjemme på en helt ny måde, man har skulle tænke på en helt anden måde, end hvad vi plejer at gøre, så vil jeg ikke lyve og sige, at jeg glæder mig enormt meget til at komme tilbage til instituttet, til at have undervisning sammen med alle mine klassekammerater, til alle de andre studerende, for det giver bare noget helt andet, når vi er sammen. Det giver, at vi har et dejligt fællesskab, og det savner jeg helt vildt. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud fra den anden side af coronatiderne og være klar igen til at modtage undervisning på instituttet, fordi det savner jeg virkelig.